Så fortsætter vi med armmassagen, mens klienten er maveliggende. Og vi starter naturligvis med effleurage. Vi laver en god effleurage. Vi varmer op. Vi smører creme ind. Vi undersøger. Så tager vi armen ud, holder i albuebøjningen med den ene hånd og masserer med håndroden triceps. Og en lille smule tæres minder af Maja også. Det bliver efterfulgt af bicepsmassage, hvor vi nærmest trækker biceps væk fra hjertet faktisk. Så glider vi over og tager underarmen i et klemningsgreb, hvor vi klemmer underarmsmuskulaturen på begge sider. Igen, vi trækker væk fra hjertet. Så lægger vi armen op og fortsætter med håndroden af underarmen. Og vi slutter af med lidt dybere tryk på håndens bøjesener. Inden vi slutter af med en effleurage igen.